Jeg hedder Mette Luno, og jeg kommer fra TDC. Jeg kender ikke særlig meget til Madagaskar, og jeg forestiller mig, at befolkningen de har rimelige levevilkår. Jeg har aldrig været i et slumkvarter før, og jeg har ikke en rar fornemmelse over, at jeg skal ind og se. Jeg ved stadig ikke, hvordan jeg vil reagere, når jeg ser det. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det berører mig rigtig meget. Det kan næsten ikke have, at der er børn, der skal gå rundt og finde mad i det her. Jeg ser børn, der går rundt i gaderne og leder efter mad, fordi deres forældre er så fattige, at de ikke kan sørge for dem. De går bogstaveligt talt rundt og roder i de områder, hvor affaldet ligesom lander her i Tana. Og det er meget vanskeligt at se på, når man bor på et hotel og får mad 3 gange om dagen. De har meget, vi skal være glade for hjemme i Danmark. Det her det er næsten ikke til at bære. Det er hjerteskærende for mig at se børn, der går beskidte rundt, knap med tøj på, ingen sko på, og der er børn alle vejen. Det er på alle måder trist, når man kommer fra Danmark, hvor de fleste børn de heldigvis har det godt og lever i velfungerende familier. Tænker man bliver født som barn i det her land. Altså det må være så forfærdeligt ikke at kan sørge for, at ens børn de får mad hver dag. Det bidrag, TDC giver til Danmarks Indsamlingen, det gør en kæmpe forskel. Jeg havde en forestilling om, da jeg tog herned, at det gjorde den. Nu hvor jeg er kommet herned og set det med egne øjne, så ja, det gør en kæmpe forskel, at vi bidrager til så godt et formål. Besøget her har sat meget, meget dybe spor i mig.